Det der er en dreng, der er ked af det. Men ikke når han rører ved Ejnisse robotbanen. Så bliver han glad. Her hos Pineapple går vi op i vores kunders juleglæde og velbehag, så derfor har vi opfundet Ejnissen, som vil resonere måden på, hvor vi leger med vores nisser. Vi havde en drøm om, at alle vores børn skulle lege med vores Ejnissen og føle samme juleglæde, som da vi udviklede den. I dag er denne dag blevet til virkelighed. Vi kan se, hvor glade børnene bliver, når de leger med vores Ejnisse. Og det er den glæde, vi vil opnå her hos Pineapple. Glæde, ikke omsætning. Tak. Og du kan endda lege med dine venner. Se selv her. Wow, hvor sejt. Køb den nye robotbane i dag i en butik nær dig.